Eco-mode er en funktion, som optimerer brændstofforbruget. Det virker på visse kørselshandlinger såsom acceleration, gearskift, fartpilot eller deceleration. Begrænset acceleration giver mulighed for brændstofeffektiv by- og forstadskørsel. Tryk på denne kontakt for at aktivere funktionen. Advarselslampen tændes på instrumentpanelet for at bekræfte aktiveringen. Under kørslen kan du midlertidigt forlade IK-tilstanden og igen få fuld motoreffekt. Dette gør du ved at træde kraftigt ned på speederpedalen. Eco-tilstand starter igen, så snart du slipper trykket fra speederen. For at deaktivere funktionen skal du trykke på kontakten igen. Kontrollampen slukkes på instrumentpanelet for at bekræfte deaktiveringen.